Oh my god, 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 fuck that. Muligt stenkast fra bro fra en fugl. Fucking fugl i Danmark prøver at slå os ihjel, mand. Hvor er det seriøst? What the fuck? Hvor retarderet er det her meme? Det var bare en meme, det her. Bro, har du set det der Cyberpunk 2077 trailer? Hvad? Har du set Cyberpunk 2077 traileren? Nej. Du skal se det. Jeg bliver lige til at se det, man. Det er fucking vildt. Hvis en 8-årig dreng, der har kastet sten fra en bro, så er det kraftedet med forældrene, der skal betale skaderne. Eller det, så er det dem, der skal straffes, mener jeg. Synes du, det er fair? Det synes jeg ikke er fair. Det synes jeg fandme er fair, hvem der er en 8-årig lille dreng, der løber rundt på motorvejen. Jeg synes, de skal betale, hvad end skaderne er selv, hvor end det nu er sket. Og så synes jeg, at de skal give drengen bøden, når han bliver...